Øhm, hvis man har en god ven, så hvis man bliver uvenner med den, det er da ikke så sjovt, vel? Men så, hvis man så bliver slået i hovedet af den der ven og giver en mavepuster og får en mavepuster, så hvis den ven, den fortryder det, og så man siger det til en voksen, er det så rart for ens kammerat? Eller er det ikke rart? Det er ikke rart. Fordi han har jo fortrudt det. Så det er slet ikke rart. Så du mener, man skal ikke sige det til en voksen? Nej, man skal selvfølgelig sige det til en voksen. Og hvad med kammeraten? Hvad med kammeraten? Skal han da ikke have en chance til? Synes du det? Ja. Okay. Hvad er en god ven så? Ja, så er man en god ven, hvis han får en chance til. Så man er en god ven, hvis man giver en chance til? Hvad gør gode venner ellers? De hjælper hinanden. De hjælper de andre med, at de har slået dem. Så tror jeg, de kan slæbe dem, der har slået ham, ind til kontoret, og så ind til læreren, og så slæber hun dem overført med hen til kontoret, hen til lederen, og siger det til lederen. Så bliver de jo smidt ud. Okay. Så det er man også en god ven. Okay. Hvad gør gode venner ellers? De leger med hinanden. Og når det sneer, og det ligger så tykt, det der sne, som der kommer, så kan man lege og bygge en sne. Eller også så kunne man tage en slæde og samle alt muligt. Og så samle alt sneen sammen i en bakke. Og så lave en snebane. Og så lave sådan en snebane af sne. Og man kan også lade den ene ven, han kan så give den anden ven lov til at lege først. Hans leg, og så kan den anden ven, så kan de aftale, at først så leger den ene ven, så leger den anden ven. Så bestemmer de begge to venner, hvad de skal lege. Har du nogen venner? Ja. Jeg hedder Hjalte, og en der hedder Sebastian. Og min nabo, som går i skole. Og så også en, der hedder Emil, og en, der hedder Nikolaj T. Og så også en, der hedder Mathilde, og jeg tror, hun er Mathilde 10. Og så er der også noget, når jeg er venner med en, der hedder Stine. Og så er jeg venner med en stor dreng, der hedder Frederik, og en anden stor dreng, som hedder Jannik. Okay. Og så har jeg ikke flere venner. Okay. Er du glad for de venner? Ja.